Godmorgen og velkommen til endnu et afsnit af Semi-Live her, hvor jeg uploader 2 gange om dagen. Så der er overskyet, som I kan se i dag. Der er dis, det er dejligt, så skinner solen ikke. Og der er noget kattemad, der ligger klar til katten. Så vi har startet et haveprojekt, som vi skal ned og se på i dag. Så det er jo overordentligt spændende, kan man sige. Så skal vi se, om vi kan blive enige om at dyrke vandmeloner. Og så har vi været ved at fjerne hø og lægge det til side. Og så har vi været ved at grave lidt i jorden. Fundet en vandpumpe. Og det næste, der kommer til at ske, det er, at vi skal til at have sået frø.